Lørdagsdoblen, og Jakob og jeg, vi har tilladt os at klappe os selv lidt på skuldrene, fordi vi rider det. Vi rider på en bølge i doblerne. Ja. I weekenden måtte vi lige få et såkaldt push, som man siger, på den ene kamp, vi havde, i hvert fald på søndagsdoblen. Der havde vi jo en kamp med fra Serie A, som så desværre blev aflyst. Ja. Men der var så gevinst på de andre lørdagsdoblen. Det var der sådan lige knap 8-4, vi gangede op med der, ja, på vores kupon. Så vi kører videre på forhåbentlig... Og så husk fra sidste midtuge. Ja, ja, det er fire dobler i træk. Så jeg håber, I har været med derude. Jeg kaster mig lidt fræk den her uge til Spanien. Jeg kunne lige kigge til en spansk subtopkamp. Ja, lige præcis. Det sidste udkald for et af holdene i hvert fald. Hvor er du henne? Jeg skiller til Premier League, hvor West Bromwich de virker slet og ret for tabte. Det er en ufattelig udvikling i forhold til sidste år, hvor de uden problemer reddede skindet. De havde 6 nederlag i træk her, 3 på hjemmebane. Og det her, det hedder sig, at det her sidste chance for Pardew til at beholde posten som manager. Men der har ikke været nogen som helst indikationer endnu af, at han har vundet truppen over, at de kæmper for ham, efter han overtog fra Tony Pulis. Det er ikke sikkert, at de kan overhovedet kæmpe for ham. Mentalt virker det simpelthen slået ud. Truppen er bedre, eller langt bedre end til at ligge sidst i Premier League. Men ikke desto mindre, så gør de det. Og med elendig form. Leicester har vundet de seneste 3 udkampe mod West Bromwich. Ren total giver 2,57. Ja tak. Krydset med at spille en Jorno bet på totalet. Ja, jeg håber som sagt til sådan en subtopkamp. Det er Sevilla, som har besøg af Valencia. Der er et godt hul imellem de to hold, så Valencia er sådan relativt sikker på den der fjerde plads stadigvæk. Så det er sidste udkald for Sevilla. Men jeg noterer mig også, at Sevilla om et par dage skal møde Manchester United i returkamp i Champions League. Så der vil nok også være lidt tanker, og skulle der være en spiller, der render rundt med en øm tå, så bliver han nok sparet et par dage. Valencia er inde i rigtig god stime i øjeblikket. De vinder og vinder. Sevilla, det er sådan lidt mere op og ned. Og senest så vi et udfald mod Atletico Madrid her for nogle uger siden, hvor de bagede 5-0, før de så får reduceret lidt til sidst. Derfor så går jeg altså Valencias vej og spiller halvgardagen kryds 2. Valencia, de flyver hjem med point i bagagen, når de skal en tur til Sevilla og cementerer dermed fjerdepladsen og holder afstanden ned til Sevilla.